Sådan der. Jeg tænker bare, at vi starter episode nu. Velkommen til en episode af GTA 5. Vi har Malte med. Hej, hej. Hej. Vi har valgt, at vi skal spille noget survival til at starte med her. Bare sådan en hygge tidsfordrivelsesagtig noget. Og så fordi man tjener faktisk okay på det. Eller det vil sige, at man tjener faktisk rimelig meget på det. Så derfor så tænkte jeg, det kunne sgu lidt ret fint. Og så er det sådan forholdsvis easy, fordi at... Altså, da vi var lavt level, der var vi mega tæt på at gennemføre. Jeg tror nok også, vi har gennemført før. Men nu hvor vi er højt level... nu hvor vi er højt level, så har vi jo alle våbne fra start nærmest. Altså, det er minus rullegun, men den har Malte faktisk. Nemt. Easy peasy, lad mig squishy. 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 Lad os se, om vi egentlig kan nok komme der med, uden at gå for tæt på. Det kan jeg så ikke, fordi jeg pokker ind i en Kims camping mode. Skal vi komme sammen om, hvad det var, det hed. Okay, wave 1. Skal vi se, hvad der fik flest kills? I hvert fald ikke mig. Prøv at se min 4. Namme. Ja, bare I'm John. I know. Godt, du selv kan se det, at du er lidt af en John. skal vi ikke sige fra wave 3 og deroppe bagefter? Så holder vi os sådan nogenlunde inden for den der bygning der. Jeg går ikke ind i bygningen. Det synes jeg er for risikabelt. Jeg går om bag den der. Nej. Jeg går i den der, hvad hedder den nu? En bomb bag den der container, eller så. Nå, det skulle så lige vise mig. Det ved jeg ikke om hvordan det fungerer. Altså om det er noget der bare fungerer really. Jo, det ved du kender. Men det har jeg ikke. Du kender den godt. Ikke sådan nogen bare. Åh, det tror jeg. Bare. Jeg kunne bare ikke ramme noget smidt. Hvad hedder det? Så kan jeg lige gøre lidt reklame. Eller nej, det her det er søndag. Nå, så kan jeg i hvert fald gøre noget reklame for, at den video, jeg lavede i går, den skal I se. Det er en lille hurtig, jeg tror den var 2-5 minutter. Jeg ved det faktisk ikke helt, for jeg har ikke lavet den endnu. med, hvor jeg smadrer det største skib i spillet i Assassin's Creed 4. Med et max opgraderet skib. Altså mit skib, det har lige fået max opgraderet i dag. Så lidt senere i dag, der laver jeg en episode, hvor jeg bare flækker det aller største skib i spillet. Og så vil jeg se, hvor meget liv jeg er tilbage efter det. Jeg forventer, at det skader mig en tredjedel. Hold nu kæft, du er en abe, mand. Tag han mine kills. Ej, du er tæt på. Ja, jeg var kun to fra den her gang. Jeg kan godt lide, det er sådan... Jeg kan jo huske, i de lave level, hvad, LMG? Åh, det var sådan dårligt, men det er stadig en LMG. Så er bare sådan, det er en for elendig LMG. Hvis du skal have noget ordentligt, så skal du tage Thompson. Og det kan man ikke få. Ja, præcis. Det var sådan, nej. Det der kan man ikke købe skud til. Jo, det kan man godt. Man kan godt købe skud til. Jeg tror, hvis du har en Thompson, og du lige ved at løbe tør, så skal du bare tage en LMG. Så får du skud til. Ja, det kan du også. Wow, jeg er lige ved at dø. Jeg ved bare ikke, hvad. Nå, der. For fuck, skal man ikke på kortet. Okay, jeg dør mod lysene nu. Åh, kom i dækning, okay, DJ. Hvad så, hvis vi løb? Mig? Nej, det er mig. Det gør du også. Nå. Hvad? Det er simpelthen for rent, det der. Ellers bare hoppe om bag den der fucking container der. Se, ham der gutten er der allerede en gut, der er hoppet om. Lalalalalala. Jeg kan dræbe alle folk. Det er sgu så hyggeligt. Jeg ved ikke hvad fanden jeg lavede, jeg døde bare. Jamen det er også fordi jeg blev skadet sygt meget i eller andet gut fra siden. Og så bare sådan, what? Fuck. Jeg bliver skadet meget. Og det er ikke lidt. Jeg tror muligvis jeg er dyr nu. Det håber jeg ikke. Synger jeg ikke bare godt dig, hvad jeg står med at synge. Kan du det der sang? Hey. Til på dig selv. Du har sådan set ikke sunget endnu. Det er lige meget. Vi nakker lige denne her lille sådan bil. Et eller andet. Den dør nu for hårdt, fordi jeg nu vil springe den i luften med denne dims. Jeg kommer lige i tanke om muligvis forestående problem. Og det er problemer.
No problemos. Det er bare fordi, jeg kom lige i tanke om, det er muligt, hvis ikke jeg har sat min mikrofon til. Amen. Så var det dårligt bare. For helvede da. Jeg er også bare fordi, jeg ikke har noget rustning på. Yeah, right. Det tager jeg faktisk ikke. Hvad er det for et jeg tager ikke rustning. Nej, Mathias, det er det her. Hvor er om bag her? Den der dims. Om bag den her. Her. Kan du godt huske, at vi stod her? Nej, jeg har aldrig gjort det. Du har gjort det mange gange, men jeg har aldrig stået her. Jeg holdt standen helt alene inde i den der bygning der. Så fuck. Nej, jeg kan faktisk huske, der var på et tidspunkt, hvor... What the fuck, så spørger... Er det dig, der springer alle dækkene på den der bil der? Nej, jeg laver ikke noget. Det er heller ikke ham, fordi han står i dækning herover. Så alle dækkene sprang bare i luften. Det kender jeg altså ikke noget til. Okay, så lød det bare, som om jeg kendte rigtig meget til det. Ah, jeg dør! Du skal ikke tænke over folk, der bare pludselig splatter ud lige foran dig. Det kan jeg ikke være til. Jeg er en af dem. Jeg står bare med en Barrett og plukker folk ned. Jeg skal seriøst have sat et sigtegrund på den her. Det ser mega nice. Fuh, der er allerede i døbter. Ej, er det er allerede? Ja, jeg nakker den i. Dø, lille helikopter! Jeg kan huske der, wow. Kæmpe eksplosion. Jeg husker, at vi var lav level. Oh my god, helikopter, vi dør nu. Var sådan, nej, det er bare at tage en Thompson eller RPG eller et eller andet, bare fyre ud på den. RPG er faktisk ikke engang nødvendigt, det er bare... Nærmest vil det spille skud. Ja, præcis. Ja, vi så bare sådan, nej, det spiller skud, det er ikke værd. Og fanden, du bare, nå, vi er på tabte. Modstanden er ikke kommet nu. Og jeg undskylder meget for, at jeg døde i sidste omgang. Jeg ved ikke, hvad der skete for mig. Jeg var bare... Nope. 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 I was just a fucking no. Jeg helvede til lige nu. Krap. Hvad? Havde jeg ikke halv liv, og så blev jeg skudt one shot. Wow. Fuck, hvor dårligt det der. Hvad level er han i? 79, og han har ikke været tæt på at dø endnu. Jeg er ikke død. Og du klarede den faktisk meget godt. Du kun 1 kill under mig. Men ham der er det 79'eren der. Han har ikke taget noget som en skade igennem hele runden. Banen. Men du blev deromme bag den der dims, der gjorde du ikke? Eller rendte du ud som en kylling eller hvad? Jeg gik ud. Okay, jeg fanden. Du gik sgu da også ud, det gjorde han da også. Åh, ja, men det var bare fordi, der ikke kom nogen. Og det var, hvor jeg stod. Så jeg kunne ikke godt dræbe dem, der stod. Malle, du tager mine kills. Ej, jeg kan ikke det til. Ej, det var ikke mig. Og du står inde i dit fucking hus, eller hvad? Ja. For fuck's sake. Hvorfor er der ikke nogen folk at kille dine? Jeg har dræbt dem alle sammen. Fucking kille, Malte. Det er det, jeg siger, du tager altid mine kills. Fucking kille. Der kommer en bil. Kan du nok den der bil der? Eller skal jeg tage den? Kaputski. Jeg dør ikke igen. Men det er kun fordi min GTA fuck up. Jeg siger det til, at du skal komme om bag. Der kom bare totalt underligt lyd der. Origin, det er blevet opdateret, så nu kommer der sådan nogle vildt mærkelige lyde, når folk de går offline og sådan noget der. Bare sådan, der er en mand offline. Du ding ding du du ding ding. Hvad fanden var det for en tid? Wow, jeg dør nu. Wow, fuh. Se, det er ikke kun mig, der er nu. Waaaaaah, man. Aaaaaah. Om bag containeren. Lidt der. Dø, faggots. Jonna rækker. Åh, så er det ud igen. GTA, du fucker op lige nu. Og ja, jeg sagde GTA fuck op, for det er ikke mig. Jeg klikker på det rigtige, men så tager den sniper frem. Det er ikke mig. Lalalalala, kan jeg ikke lige nakke denne dims? En dims. Der kommer en bil, den er ikke der på GTA. En dims. Boom. En dims.
Der kommer en dims, en dims, en dims. Okay, nok lige de der fyre der, de er ret belastende. De er meget træls. Okay, hvem den her gang? Oh, det gør... Ja! Nej! 14, ej! Hvordan kan det egentlig så være dig, der ligger forrest? Fordi jeg fik flest assist. Jeg fik spredet stort set alle ned. Jeg bare ikke rammer engang, jeg rent. Der er ikke assist med GTA. Det ved jeg ikke, men jeg fik der ramt mega mange. Mange af dem, du skød, dem havde jeg allerede skudt på. Så jeg tror måske, at det, sådan, det tæller lidt smule med, men alligevel ikke ret meget. Der er 2 sekunder til banen, sådan reelt set starter. Lalalala. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stille mig hen, for jeg ikke bliver skudt, fordi der er folk overalt. Stille hen til det her, Mathias. Det kan jeg ikke lide. Det er kedeligt. Der er ikke nogen folk. Er der ikke nogen folk? Det er sgu det sted, hvor der er flest folk. Nej, der er ikke nogen flest. Det er det, der er bedst udsyn for alle. Det kunne man da have sagt det. Ja. De skide sorte mennesker, de tager sgu alt det udsyn. Det var meget random sagt, ja. Og hvorfor er den tykke mand, der står der? Kan du så dø i din tykke mand? Tykke mænd er ikke velkomne i dette land. Mit navn er Bent. Fede Mit navn er Bent. Bent. Det var rigtig. Det var rigtig dårligt. Det var virkelig vildt legit. Ja. Ej, det var da halvgod, det var den da. Den var da halvendig. Halvvejs god, det var den da. Godt. Det var engang halv, det var helt. Det var helt elendig. Ja, men det var helt god, det er det godt. Come on, sig nogle bange, hvor mange skud skal jeg prøve at bange, Bums. Jeg ved det ikke. Au, for helvede. Bums. Det er lidt spændende, det er klart. Det er ikke et ord, jeg dør på en svums. Okay, når du siger på den måde, så kan det godt lyde lidt retarderet. Wow, jeg bliver beskudt her. Det er ikke sandt. Det føles ikke dejligt. Hatcha. Åh, hvem ligger på førstepladsen den her gang? Fuck, det kunne være nede, hvis jeg lå nederst. Jeg skulle sgu da 4 biler med 4 mand i hver eller sådan noget. Der er kun 2 mand i det, i dem, der kommer der. Som Tuk ville have sagt, det kan ramme mig. Det kan ramme mig et vist sted i røven, hold nu kæft, mand. De er fucking hårde. Ja. Jamen, jeg markerer ham virkelig ikke nogen gange, det er så slemt. Malte, hvor er det jeres skjulsted er, fordi nu vil jeg satme gerne starte i sikkerhed. Jeg dør så hårdt. Kom ind til mig. Jeg løber i skjul. Med et hjul. Okay. Det var næste af top 10 med Mathias' dårligste jokes. Det skal vi på et tidspunkt lave. Ja. Ej, ved du hvad, jeg tror ikke der er nok til en top 10. Det er langt færdig. Du har... Hver eneste joke, du kommer med, er en lortet joke. Hold. Jeg stiller mig her, så kan I stille der, de andre steder. Men der er ikke nogen folk her. Hold, de står inde i... Det er røv kødigt at stå her. Der kommer 2 klop der. Kan du ikke lige skyde med? Wow. Okay, ikke? Jeg bliver skudt ind herude for sigt. Du kan jo, hvad hedder det nu, du kan afsigt til sig på dem. Det er mænd, der sidder inde i. Det er John, der sidder inde i. Det gør det med mig. Det gør det ikke. Åh, han landede i jumbo. Jeg tror ikke, det er tæt nok på til sigt der. Der tog jeg dem lige sådan en anden. Åh, gik. Gugga. What? Det er på gik. La. Au, for fuck's sake! Nope! Hvor det gør, du har 3 gange, mand! 2? Okay, måske 3. Måske 3. Vi har allerede næsten gennemført den. Nemt. Altså teknisk set er vi ikke engang halvvejs igennem bane 7. Og i betragtning af 7, så er det kun halvvejs. Hvad? Vi er over halvvejs.
Jeg har ikke engang fået et kill i den her bane her, fordi jeg skal absolut ikke stå det her elendige sted. Prøv ikke at gøre det som ham. Vær en badass. Med hvide støvler. Fuck, du er klar med hvide støvler, seriøst. Jeg skal han giver sådan en blanding mellem en bøsse og Jim Lyngvild. Er det ikke det samme? Jo. Seriøst, det der afsøgning, det der heavy sniper, det fungerer like så langt. Så meget. Sådan. Han står... Det var ham. Det giver jo ingen mening, det var da meget, der står prallet, den smadrer. Ja, men han brugte sådan et skud til sidst. Ja, sådan en... et kills fik du. Hvad skete der lige med det? Kan du bare skylde den bare stedet for det? Ja, der var ikke en eneste mand, jeg kunne skyde. Så krav det ind i dit, dit skjulsted der igen. Ja, det er så meget bedre end jeres lorte sted. Hold. Det kunne være end jeres skodsted, ja. Jeg fik 22, det synes jeg faktisk er for at klare ham. Men jeg lige giv dig selv en klap på skulden. Tak, Ava, nu du er, så er det jo bare godt klart. Fuck god. Og jeg døde endda. Åh, tak, Malle. Du lige reddet mit liv. Jamen, no problem. Det er ikke første gang. Din fucking hore. Øber. Jeg kan ikke skyde den der fandt. Øber. What? Det ved jeg ikke. Skal du også på mening? Ej, det bruger jeg sagde mig ikke. Dø, din lille noob! Dø, din neafrikaner! Neafrikaner? Jeg ved det ikke. Død over alle neer! Jeg ved det ikke. Ej, det mente jeg ikke. Det mente jeg ikke. Jeg er ikke racist. Stop! Jeg dør! Noob! Det der var så eller som du har sagt, din fucking hoved. Der stod en mand foran mig. Der stod en mand. Jeg stod og skød ham ned. Så kommer der en anden mand, så skifter jeg til shotgun. I stedet for at skifte til shotgun, så begynder han at bade. Det fucker altså helt op med Jess. La. Hold da mærke til, han ikke er... Han er slet ikke blevet skadet overhovedet igennem hele banen. Jamen, det er fordi han er pro. I forhold til visse andre. Kan du lige nakke den der satan stimp der? Seriøst, det var dårligt ramt det der. Sådan der. Like a boss. Survive wave 8. Yay! Hold da mærke til, hvor meget killstealer du er. Du har lagt på første plads. Alting. Ja, jeg har killstealer. Ikke killstealer. Killstealer. Jeg deler killsene ud. Nej, det gør du så ikke. For vi andre, vi får ikke nogen. Bare stille det gode sted. Ja. Gode sted? Hvis jeg stiller mig her, så dør jeg ikke, men jeg får aldrig nogen kills. Du skal ikke tænke på pakken. What the fuck, de har meget liv nu, mand. Satan. Er du vimmer? Vimmer svejer. Et eller andet. Hvad nu kæld? Hvad? Jeg sagde ikke noget. Ikke mig. Hvad så er vi ikke optaget? Så de her, de har minigun nu. Nej, hvor fint. Vi er også rundt 9, så skal fandme. Se, jeg står her. Der er ikke skyggen af en mand herover. Altså, hvorfor skal jeg stå her? Der er ikke nogen. Du dør da ikke. Det er der altid noget. Okay. Fedt mig spag. Nakke den. Vi er nakket til det fulde. Gud. Så har du da imens en undskyldning for, at du ikke får så mange kills. Ja, fordi jeg står lort til sted. Godt, står på kan du lige nakke den der bil der? Står på et klippetop. Bag mig kommer solen op. Bama kommer 1000 rundt. Jeg flækker bare. Seriøst, jeg hader MG på den måde, at de kan ikke sigte ordentligt, hvis man siger det sådan. Nogle så står bare og praller skud af det på den forkerte mand. Ja, det fucker det helt op, altså.
der bil der, ikke også der? Den er over det hele nu. Ja, det kan godt lige se, der bare flyder sådan, flyder bare sådan dør hen til os. Så tonser vi ud, Mathias, for at få de sidste 3 kills. Bæres kom så. Du bare skal bedre om, at jeg bliver dræbt lige om lidt. Det kunne være så typisk. Nå, der er sgu lige. Giv det ikke mere. Ja, jeg vil altså godt lige sige, hvis jeg bliver dræbt nu, ikke også? Jeg har fuld armor og fuld liv. Der skal alligevel noget til for at kunne dræbe mig nu. Okay, jeg skal lige prøve med en lykkeskud. Jeg har den sidste. Oh, okay, jeg har ham. Ikke... Ej, minigun. Jeg fik ham! Prøv lige at se. 7 kills var alt, hvad jeg kunne få i den her omgang. På grund af, at jeg skulle stå et lortet sted. Jamen så fuck tilbage til, så gå tilbage. Nej, til fordi du gider ikke at dække mig, så kan jeg bare stå og være lignende palle og lignende verden. Jeg kan bare ikke lide det mere. Mathias, hvis du bare overlever den her, så fuck jeg. Hvor lang tid har vi optaget egentlig? Godt spørgsmål, jeg kan ikke se det. Så skal jeg rejse mig op. Ah, der er langt. Det er jo land, du land, der er vi på 22 minutter. Ah, så kan vi lige optage en halv time mere. Ja, ingen problemer. Ej, det her bliver først lagt ud på søndag, der er jeg hjemme med min far, han er godt internet, så ingen problemer, vi tager bare en time mere. Bæres kommer sol, bæber kommer solen op. Der er ikke nogen mennesker her. Jeg gider ikke mere, nej. Fuck this. Jeg gider ikke mere. Screw this fuck. Nu er på tide, der bliver noget rolig godt action. Ned slagning! Lauke, hold nu kæft! Jeg har ikke sagt det. Jeg har faktisk ikke drengen. Bare kom og så. Adrian har fået en mand, det er altid noget. Jeg skulle da bare, fordi jeg skød ind på jeres sted. Der er jo ikke nogen om ved mig. Ah, nej. Mathias, nej. Ham skal vi save dem ikke dø af. Fuha. Han bruger rolig godt. Nej. Nej. Det kan bruger vi ikke du rolig godt? What the fuck? Hvorfor bruger du rullegun? Fordi det er det mest OP våben ever. Ej, det er... Okay, kan du... Nej, lad være med at nakke dit helikopter endnu. Hvorfor? Jeg tager til sidst. Jeg dør. Først kom af med alle mændene. Det er derfor, du ikke skal gå efter helikopteren. Men jeg brugte jo rullegun. Jamen, det er jo lige meget. Du skal jo vente. Hvorfor? Til alle mændene er døde, for ellers så... Ja. Hey, jeg fik en mand! Hoppede! Nye ting! Ja, du har fået 4 kills! Nej, 5! Sindssygt! Nå! Ja, så det er det, man får ud af at stå ved jeres lortested. Man kan ikke få kills, og man kan stadig godt blive skudt. Ja, men du kan blive skudt fra to sider i... Ja, hvad hedder det nu? Ved hvad, jeg blev skudt af en helikopter, hvor der ikke var mænd i. Hvordan kan jeg dø af dem? Der var 2. Nej, der var en pilot, og ham den anden havde lige skudt i smadret. Så nu bare jeg lige de helikopter der. Jeg må se, hvordan det er, du nakker den. Se, du bruger sgu da også rolig godt til det. Ja, nu gør jeg. Ja. Men nogle gange, hvis der stadig er mænd tilbage. Jamen, jeg fyrede 600 skud på helikopteren, den tog ikke skade af det. Det var sådan, hvad fanden skal jeg så sigte efter? Altså. Jo, du fik den sidste helikopter til at skride. Han turde ikke. Du nakkede begge mændene, så fløj den væk. Ja, og ham ved siden af. Nå, vi vandt det mindste. Vi fik da moneter ud af det. Ja, en lille smule. En lille smule. Hold. Dårlig mission. Fanden det er teknisk ikke en mission. Lorte survival. Au! Der er det så været, vi ser i den næste episode. Hvis man ikke finder sådan et sted igen. Hej hej.